Hej Miriam. Hej Rasmus. Buller Benjamin. Eller Botter. Okay, cool. Hej Rasmus. Freja, hvor hyggeligt. Hej. Niel. Hyggeligt at møde dig. Hej med dig, Rasmus. Du hedder Nana. Hej. Julie, nu sidder I på første række. Jeg ved godt, der kommer der vandsplash. Og Rasmus. Nina. Selina. Okay, bare det går rigtig godt her at høre. Hej Rasmus. Katinka. Hyggeligt at møde dig. Hej. Lea. Hej. Hej. Mikkel. Hej Mikkel. Hej. Og du skulle lige til at give mig sådan en der. Det er godt. Okay. Hej. Hvad hedder du? Markus. Hej så. Lukas. Hej Lukas. Hej. Hej. Simon. Du hedder Simon? Ja. Hvad er det for en trøje, der er meget fint? Hej. Ikke til? Ove. Hej Ove. Og men, du skal ikke kigge ned i jorden, når du siger Ove. Du skal ligesom rejse dig op og sige Ove. Det er godt. Hej. Ove er min August. Hej August. Jeg hedder Frede. Du hedder Frederik. Hej. Bare ved siden af. Hej. Jeg hedder Rasmus. Frede. Jeg hedder Kjærnavn. Han hedder ikke særlig Kjærnavn. Du hedder simpelthen Frede. Det er fordi, han tror. Det er han Frederik Carsten. Og dit navn fik jeg ikke fat i. Kishan. Dishan eller Kishan? Dishan. Hyggeligt at møde dig. Hej. Rasmus. Og nu begynder I at være rigtig mange herinde. Godt lige at sige dig til dig også. Og du hedder? Christine. Hyggeligt at møde dig. Godt. Er vi ved at være her? Har vi fået fyldt op? Ja. Det er godt. Så kan jeg jo begynde med at fortælle lidt om, hvad klasse går I i? 9. Okay. Og hvor gamle er I sådan generelt her? 14 til 16. Okay, det er også det, jeg vil regne med. 14 til 16. Godt. Jeg er en lille bitte smule ældre. Jeg er 47 år gammel. Og jeg kan huske, da jeg var 14, 15, 16, så tænker jeg, okay, når man nærmer sig de 50, så er man jo halvdød. Og det er jeg meget tæt på at være halvdød så. Men det har jo den fordel, at man har oplevet rigtig mange ting, og man har prøvet rigtig meget. Jeg arbejder til daglig som advokat, og jeg arbejder til daglig primært med straffesager. Både for de personer, som er sigtet, altså som politiet er efter og gerne vil have dømt, men også for de personer, som har været ude for noget kriminalitet og skal have hjælp til at afgive vidneforklaring eller simpelthen bare have nogen, som skal holde dem i hånden igennem den her proces. For det kan være rigtig, rigtig, rigtig hårdt. Det kan der sådan set for alle. Så jeg arbejder primært med virkeligheden politi og anklagemyndighed og domstole og med kommuner og så statsorganisationer, så den offentlige forvaltning i det hele taget. Yes. Og hvad er det så for noget, jury arbejder med? Ja, straffer rigtig meget. Menneskerettigheder, det siger sig selv. Vi kommer og får levende menneskerettigheder, det arbejder også rigtig meget med. Og det er jo til daglig. Det er jo alle typer af sager. Det opstår menneskeretlige problemstillinger. Det berører sådan set stort set alt. Men altså, vi kommer og får levende menneskerettigheder, som er en organisation, en NGO, som kommer ud til jer for at tale om det her i dag, det her dilemmaspil, som vi skal høre. Og i det hele taget for at prøve at minde os selv og minde alle andre om, at det der med menneskerettigheder, det er faktisk noget, vi lige skal tænke over. Hvad er det egentlig for nogle rettigheder, vi har? Hvad er det for nogle rettigheder, som andre har? Hvad er det for nogle rettigheder, I alle sammen har? Og hvordan skal vi passe på dem? Fordi det er ikke bare noget, der sker af sig selv. Det er jo ikke sindssygt mange år siden, at menneskerettighederne faktisk ikke engang var en del af dansk lov. Så det skal der arbejdes aktivt for hele tiden. Anyways, vi skal i gang. Har I hørt lidt om, hvad det er, vi skal i dag? Godt. Vi skal i de næste par timer, så skal vi igennem et dilemmaspil. Og det handler om samtykkelovgivningen. Det vil sige det med, at, som lovgivningen siger i dag, at man skal give samtykke. Der skal være et samtykke for, at man kan have et seksuelt samvær. Og hvis ikke der er et samtykke,
jamen så falder man faktisk ind under det, der hedder voldtægtsbestemmelsen i straffeloven. Og det bliver straffet hårdt. Og det vi skal gennemgå, det er en situation, som vi ser i praksis rigtig, rigtig tit. Det er nemlig en masse unge mennesker, som er til fest, og de har det rigtig sjovt. Og det ene fører til det andet. Og så er spørgsmålet jo, jamen, sagde hun ja? Blev der givet samtykke? Og det er typisk en hun i de her sager. Men det er typisk en han, som også kommer i problemer, når der er spørgsmål om det. Og det er det dilemma. Hvad blev der egentlig sagt? Hvad blev der hørt? Hvad skete der egentlig? Hvad opfattede den ene? Hvad opfattede den anden? Hvad opfattede de andre? Og det er sådan en sag, og det er en virkelig sag, som vi skal gennemgå de næste par timer. Og det er ikke mig, der er dommer her, og jeg skal heller ikke være advokat. Jeg skal bare hjælpe jer igennem den her sag. Det er jer, der skal være dommer. I skal finde ud af, hvad der skete den aften til den her fest i den her sag. I skal finde ud af, om I tror på vidnerne, og hvem af vidnerne I måske tror på. Og I skal finde ud af, om der er nok til, at vedkommende kan blive dømt for de her forhold, eller ej. Så, nu kommer lige introduktionen til det. Og jeg kan lige sige om formatet. Det er meget rart lige at vide. Det foregår simpelthen sådan, at vi har nogle videoer, også med vidneforklaringerne. Og dem kører vi og spiller, og så lytter I. Og når de så er færdige, så taler vi om det. Ikke også? Og hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så bare kom med dem. Hvis I lige pludselig bliver trætte, skal jeg nok spotte det, og så gør vi noget ved det. Men tro mig, det her er ikke et spil, man bliver træt af. I får lige introduktionsvideoen her til at starte med. Der skulle gerne være lyd på. Godt. Det var bare en lille smag for det virkelige liv. Lad os komme tilbage til introen. Er der lyd på? Så kører vi. Det, I nu skal se, er inspireret af en virkelig historie. Godt. Og så skal jeg spole frem til det her, det første. Og det, der er her, det er det, man kalder tiltalen. Når politiet har efterforsket en sag, og de er færdige, og de mener, der er nok til, at vi kan få ham her eller hende her dømt, så går de til anklagemyndigheden. Og anklagemyndigheden, de laver så en tiltale, hvis de er enige. De kan også smide den tilbage i hovedet på politiet. Men hvis de er enige, laver de en tiltale, et anklageskrift, hvor der står en tiltale, og det er det, som retten og domstolen skal tage stilling til. Så det er det, I skal tage stilling til. Nu vil jeg lige læse det op, så vi ikke er i tvivl om, hvad er det egentlig, vi skal tage stilling til. Tiltale, og man læser det sådan her op i retten, fordi alt skal ligesom være fremme i retten, for at man kan tage stilling til det. Tiltale. Oliver Saxe Gjerstrup tiltales for forhold 1, voldtægt efter straffelovens paragraf 216 stykke 1 ved den 28. august i løbet af aftenen at have haft samleje med Frida Søholm Andersen, der ikke havde samtykket heri, i det han lagde sig oven på hende og med sin krop holdt hende nede, hvorved hun ikke kunne løsrive sig, kyssede hende, bed hende i ørerne og på ballerne og gennemførte vaginalt samleje med hende. Forhold 2. Voldtægt efter straffelovens paragraf 216 stykke 1 og voldtægt ved andet seksuelt forhold end samleje, jævnført straffelovens paragraf 225, jævnført paragraf 216 stykke 1, ved den 29. august tidligt om morgenen, at have haft samleje og andet seksuelt forhold end samleje med Frida Søholm Andersen, der ikke havde samtykket heri, i det han slikkede hende på kønsorganerne, hvorefter han gennemførte vaginalt samleje med hende. Det er helt afgørende, at det bliver læst præcist op, fordi det er de ord, som danner grundlag for, om man kan blive dømt. Man kan ikke blive dømt for noget, der ikke står i tiltalen. Så simpelt er det. Første gang jeg for 1 milliard år siden var anklager,
så kan jeg huske, at jeg læste en tiltale forkert op, og jeg fik et møgfald af dommeren. Så det har jeg lært det med det samme og vigtigt. Nu vil vi så, kære domstol, kære ret, gå i gang med selve bevisførelsen, og vi skal høre forklaringerne. Så vi starter med at høre Olivers egen forklaring, og så prøver vi at tage stilling til, hvad er det egentlig, der bliver sagt. Så I skal nu regne med, at I er dommere, og I skal høre Olivers forklaring. Så tænk over, hvad er det egentlig, han siger? Er det sandt, det han siger? Og hvad fortæller det os til at vurdere tiltalen? Ja. Godt. Nu har I, som står her, hørt Olivers forklaring, og vi skal nu prøve at forholde os til hans udlægning af det, der er sket. Se, hvis I lige siger, jer 4 her, jer 4 her, og så jer 4 her, og gør det samme på rækkerne her. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og kan I to lige rykke derhen, så I er sammen der? 1, 2, 3, 4, og så 1, 2, 3, 4. Jo, bare rykker lige en. Nå, okay, så sådan der, du rykker ind der, det er godt. Og dig, du er... Ja, men så ryk lige ind, så I sidder sammen. Okay? Og så prøv, inden I går i gang med at snakke. Inden I går i gang med at snakke. Hey, inden I går i gang med at snakke. Guys, inden I går i gang med at snakke. Her er 2 gode spørgsmål, I skal tage stilling til. Det ene er, når man kigger på et vidne og hører et vidne, er det et troværdigt vidne? Er der noget, der gør, at vi skal tro på, hvad der bliver sagt, ikke tro på, hvad der bliver sagt? Så vidnets værdi. Nummer 2, hvad er det egentlig, han fortæller om, hvad der skete, som er afgørende eller ikke afgørende for tiltalen, nemlig om han har haft sex med Frida uden hendes samtykke. Okay? Go, I får et par minutter, og så tager vi det i plenum. Godt, Ove. Sådan. Det er godt. Super. Hej. Ja, det kører. Ja. Hey, drenge, kan I lige jer 4? Kan I lige rykke sammen? Og så prøv at tage den i plenum. Godt. Ja, jeg kører dem hårdt. Er I ved at være der? Man skal ikke tage stilling til, om han bliver dømt endnu. Det kommer til sidst. I skal tage stilling til, hvad har han egentlig sagt? Hvad er det for nogle ting? Ja, jeg tror, at det, han har sagt, det skal være, at det så meget i detalje. Det er det med hvad? Det der om morgenen, det lyder sådan lidt... Der er ikke nogen tegn på... Spændende. Hvor godt kan han huske det? Har han det hele med? Godt. Okay. I hiver jeg tilbage her i plenum. Hvordan er han egentlig som vidne? Kan vi tro på, hvad han siger? Og hvordan skal vi vurdere det? Ove, du har noget der? Ja, så umiddelbart, så vil jeg... Skal du tale højt, så alle kan høre dine vise ord? Umiddelbart, så synes jeg, at størstedelen han siger, virker troværdigt, fordi han går så meget i detalje med, hvad han gjorde. Jeg tror, hvis det var med en løg, så ville man nok ikke
Okay. Ja, det var meget specifikt. Så han er detaljeorienteret, og det styrker troværdigheden. Jeg ved ikke, om jeg vil sige skammer sig over det, men han er sådan... Ja. Man kan godt se, at det påvirker ham, når han sagde tingene. Ja, han var ikke iskold der. Ja. Noget, vi snakkede om, Ja. at han var påvirket. Han var påvirket. Vi snakkede med det, så det må man detaljer, derfor kan det godt være lidt mærkeligt, at han kan huske så mange detaljer. Du mener, at han havde drukket, altså? Ja. Præcis. Når han sagde det der, Hvor meget havde han drukket? ja, var det en halvanden, seks dåseøl og Ja. halv, ja, flaske øl. Ja. Altså, Så han er fuld, ja, så han kan ikke huske detaljer. måske nogen, men der er mange detaljer. Okay. Så det er mere tvivlsomt efter jeres gruppe, om hvor mange detaljer han egentlig kan huske. Okay, godt. Hvad med rækken der bagved? Hvad nåede I frem til? Ja, jeg kigger på jer 4 der, og I kan godt se, at jeg kigger på jer. Ja. Ja. Han var beruset. Ja, ifølge ham. Ja. Okay, så lad os bevæge os til den del, som handler om, hvad var det egentlig, han sagde om, hvad der skete. Hvis vi tager den første om aftenen der. Ifølge det, han sagde, samtykkede hun så til at have samleje. Tager lige rækken bagved der. Ja, 4 drenge der. 5 drenge, jeg ved ikke, hvor mange I var i gruppen. Hvad talte I om? Du skal tale højt, så de også kan høre bagved. Vi snakker om, at det lød som om, at hun skal samtykke til at starte med. Ja. Om morgenen, det var nok der, hvor det sådan gik lidt galt. Så om aftenen giver hun sammen. Kan du sætte ord på, hvad er det for nogle ting, hun gør ifølge ham, som skulle være samtykke? Altså, ifølge ham, så siger hun selv, at hun snakkede helt. Okay, nogle andre bud? Ja, ved siden af der. Så hun tog bukserne af, og hun døde. Tog hun bukserne af? Han hjalp. Første gang gjorde hun ikke, men anden Nej. gang, der så vi hun gerne selv med. Okay. Okay, så det vil sige, at hvis jeg tager bukserne af nu, så er der carte blanche til at knalde mig. Ja, jeg skal bare forstå det. Hvis man ligger i en seng og kysser, så i den der sammenhæng, der kan det være noget, han opfatter som samtykke. Undskyld, jeg laver fis. Det er bare... Ja, godt. Fordi i sig selv, det at tage bukserne af, betyder ikke noget. Nej, godt nok. Det er jo sådan set vigtigt. Så. Okay, så i den sammenhæng der er noget, der ligner samtykke. Godt. Tager vi lige række her. Ja, hvad siger I til det? Altså, han var jo beruset, ikke? Så det kan jo også godt være, at han ikke havde sådan den største situationsfornemmelse, ikke? Så han kan jo nok godt huske det som om, at, sådan, at hun var glad for, altså hun gerne ville det og sådan noget, ikke? Og altså, når man ligger og kysser, efter hun har taget med ham ind i en seng, så er det jo et ret sådan stærkt tegn, at hun tager bukserne af, fordi at hun signalerer det, ja. Fordi at, altså sådan det der samtykke, vi så jo en video nede i klassen, ikke? Bare at det er noget, man gør med sin krop og sin bevægelser og sin lyde og sådan noget. Og så det der med at tage bukserne af, det er sådan, okay, jeg vil gerne have dig. Så det vil sige, så når hun ligger, der er 2 ting, jeg synes, du siger, som I jo bare har talt om, som er super interessante. Det ene er det her med, altså at et samtykke kan gives, ikke bare ved man skriver under på et brev og siger, jeg giver hermed samtykke til at have samleje, eller man siger det, ja, men også ved lyde, bevægelser. Det skal bare kommunikeres og opfattes. Så der er mange måder, det kan gøres på. Det er den ene ting. Den anden ting er, at det her med, det kan være, at han har oplevet nogle ting på en måde, som ikke nødvendigvis er den samme måde, hun har oplevet det på. Det siger du, det kan jo godt være, at han har oplevet det, som om hun sagde ja, ved sine bevægelser, og vil være med til at tage bukserne af. Jeg mener stadigvæk, altså jeg hørte ikke, at hun tog bukserne af. Det sagde han jo også med, at han gør det der, ikke? Det kan jo godt være. Og hun hjalp til, ikke? Ja, hun sagde, at han gerne ville have bukserne af, Ja. og så hjalp han, fordi at de var for små. Okay. Okay, godt. Ja. At hun smiler hele vejen igennem, ifølge det, vi ser her. Ja, godt. Ja, ja. Du vil sige noget her? I forhold til det, hun siger, og i forhold til det, hun gør, lidt mod hinanden. Han siger det, at når han skal til at starte med at tage en bukser i, så fjerner hun ham så.
Så da hun skal starte med at hente at hun skal have bukserne af, så fjerner hun hans hånd. Ja. Ja. Og så spørger han jo, Ja. er det okay? Altså, er du okay? Ja. Det er jo næsten, kan man godt sige, en form for måde at spørge. Hvad siger hun så? Jeg vil gerne, men jeg er ikke sikker. Og det er lige det. Interessant. På det punkt, Så hun udtaler altså, jeg vil gerne, men jeg er ikke sikker. og der kan man sige, der forstår jeg godt, hvorfor han måske godt kan se det som, at hun siger ja, ved at hun så efterfølgende efter noget tid har følge ham selv gerne have bukserne af. Okay. Men det punkt måske er blevet sikker. Okay, godt. Yes, kunne I høre det heroppe bagved? At der faktisk i forløbet kan der ske nogle ting, der gør, at samtykke kan opstå, eller det kan fjernes igen. Det er sådan i samtykkelovgivningen, at samtykke skal bestå igennem hele forløbet. Man kan altid sige nej på et tidspunkt. Og man skal hele tiden sikre sig, at der er et samtykke igennem alt. Så det er ikke sådan, at fordi man siger ja til at tage tøjet af, eller kysse hinanden alle mulige steder, at man så siger ja til at have et fuldbyrdet samleje. Altså, nej, sådan er det ikke. Ja? Men altså, han bliver jo tiltalt for sådan en voldtægt, om at han holder hende nede og sådan noget, ikke? Men det er jo ikke sådan, at han beskriver historien for det, ikke? Altså, det kan jo godt være, at hun følte det sådan, men det kan jo også bare være sådan, at han troede, at de skulle noget, uden at hun havde sagt nej eller sådan noget, ikke? Det er lidt svært, at vi hører. Det hører. Det er derfor, ja, og det er fuldstændig korrekt, ja. Ja, så altså sådan, så vi hører, at hans forklaring, det er jo bare, at hun har givet rigtig mange forskellige signaler, ikke? Og det er jo klart, at hvis man er beruset og ikke helt sikkert klart, og hun tager bukserne af, mens det gør, Ja, så godt. er det også lidt en unfair anklage. Det synes du? Allerede her. Det var godt. Nu skal vi så høre, hvad hun har at sige. Frida. Er I klar? Og det er det samme ting, I skal gå efter her. Hvordan kan vi... Vi starter den bare. Kan vi stole på, hvad der bliver sagt? Hvordan skal vi vurdere det? Og det andet er, hvad kan vi egentlig nu? Nu har vi hørt 2 forklaringer. De 2 personer, som er her. Hvad kan vi lægge til grund? Altså er der noget, som stemmer overens? Okay, så de grupper, som jeg bad jer om at sidde i før, de samme grupper, I får lige 2 minutter til at diskutere det her, måske 3, og så tager vi det i plenum. Okay, go! Det her billede begynder at krakelere. Fordi det er jo sådan her, det er i virkeligheden. Du sidder der, du tager et overbevis efter første forklaring. Så kommer en ny person ind og forklarer noget helt andet, så sidder man bare, what the fuck. Det er også godt, at man tager en rækkefølge på jer. Det gør man i virkeligheden. Starter altid med den person, som er tiltalt. Vi snakkede også om det før, hvad kan man sige, når man ikke er inde i det her, så har man lidt andet konstitutionelle sag. Har man det? Altså på sådan en forklaring, som han får, at det vil jeg kunne sige, der var i hvert fald mange her, der var så meget, han var fuld, så det kan man ikke gøre noget ved. Men det er det, men man skal bare lade det være, for det skal nok komme. Man skal bare lade det være. Man skal ikke gå i clinch med det, fordi pointen er faktisk, at de skal have mulighed for lige at sige. Og så kan vi tage det. Fordi det kommer jo nu. Det er jo bare sjovt at høre sådan. Fordi nu har vi jo lige pludselig hendes. Jeg er helt enig. Men den her med bukserne, jeg hører den også fra mange voksne. At jeg tror, fordi at hun siger ja til at tage bukserne af, så har hun givet samtykke til samværsmæssigt. Det er vanvittigt. Det er helt crazy, når man lige tænker det igennem. Så, ja. Hvordan fungerer det med salen? Fantastisk. Har du vand og drikke? Ja, alt er godt. Hvad siger I? Har I styr på det? Hvad? Tricky. Men hvad er det, der gør? Hvad er det, der kan gøre, om I kan sige, okay, var hun til stede for eksempel, ikke? Var hun vågen? Var hun fuld? Var hun ikke fuld? Altså, kan vi stole på, hvad hun siger? Og hvad er det så egentlig, hun siger? Og der er nogle ting, der er uens i forhold til det, han har forklaret. Og så er der nogle ting, som er lidt anderledes. Nogle gange, når hun forklarer nogle ting, så hun kigger meget rundt. Nå, okay. I forhold til, hvor det er. Ja, men prøv at diskutere det. Er I har styr på det? Sådan der. Allerede uddannede dommer. Hvad med jer heroppe? Har I styr på det?
Ja. Ja. Der er noget der med nogle blå mærker. Ja. Også det der med, at man skal Det er der nemlig. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Godt. Er I har styr på det? Ja. Er I? Ja. Hvad siger I? Jo. Men hvad er der særligt ved hende? Hun var ikke inde i soveværelset. Jamen, er I klar? Godt. Okay. Lad os vende tilbage. Godt. Og tro mig, man kan blive ved med at diskutere det her til dommedag. Så lad os bare komme i gang. Vi starter helt bagerst. Dig med den hvide hætte der. Oliver? Er det Oliver? Oliver. Du skal tale højt, så vi alle sammen kan høre det. Hvordan vil du vurdere hendes værdi som vidne? Tal højt. Altså, han lyder mere oprigtig, synes jeg. Han lyder mere oprigtig end hende, synes du? Han udtrykker flere følelser. Okay, ja. Okay. Hvad hedder det? Tror du på det, hun siger? Ja. Okay. Men jeg tror også på det, han siger, for det er næsten præcis de samme forklaringer. Ja. Hvis vi lige glemmer ham et øjeblik, og så bare kigger på hende og hendes forklaring. Så godt. Så du har faktisk mere på hans forklaring, om man så må sige. Hvad hedder det? Der er en dansk landsholdsspiller derude. Ja. Ja, altså, hvis man kigger på deres... Skal du tale højt? Hvis man kigger på deres to forklaringer på sagen, ja, så kunne man så se, at han fik jo noget at drikke. Og når hun siger ikke direkte nej til de ting, som de nu laver, når hun sender små signaler, og når man er fuld, så ser man måske ikke de små signaler, fordi han oversætter dem, fordi han tror, at det er det, hun vil. Men hun sender de små signaler, som om det vil hun ikke. Okay. Men hvad synes du om hende? Hvad synes du om hende som vidne? Hun kan være meget troværdig, men hun kan også nemt lyve over sin sag, hvis hun ikke har været så fuld. Men hun kan også, ja, sådan, hun kan være den mest troværdige, fordi hun ikke har været fuld, men hun kan også... Hun var ikke fuld, siger du? Hun var måske ikke lige så fuld, som han var. Nej. Okay. Men, så hun kan være meget troværdig? Men hun kan også være, måske være nemmere at tro på, så hun kan også ændre noget i historien, som der måske ikke er set. Er der noget, der tyder på, at hun har ændret noget i historien? Altså ud fra hendes forklaring? Det ved jeg ikke. Nej, det ved du ikke. Okay, godt. Ja. Vi hopper lige videre. Nej, vi hopper videre. Et par rækker foran. Ja, 4. Ja. Dig. Ja, præcis ja. Du sidder med ryggen til den. Jeg ved ikke, hvad du hedder. Ja, tak til jer. En grå trøje, hvid trøje, lyst hår. Ja. Hvad siger I? Hvad har I talt om? Jamen, altså, vi snakkede om, at vi tror ikke, det er fordi, at pigen hun lyver, men vi tror, at hun har opfattet det på en anden måde, end hvad det virkelig var. Så sådan, ja, og vi føler også, at hun virker som en meget genert pige, som ikke rigtig kan finde ud af at sige fra. Så derfor så føler vi også, at det kan være, hun godt, at hun ikke vil, men så har hun hverken vist det, eller... Okay. Så det, okay, du sagde utrolig mange ting der, så tak fordi I har overvejet det så meget. Så det første du siger er, at hun virker lidt genert. Ja, så, og måske ikke så god til at fortælle, hvad hun vil og ikke vil. Så hun har ikke været så god til at sige fra, siger du. Og så siger du, at der er nogle ting, de ting hun oplever, ikke nødvendigvis er de ting, som han har oplevet. Så altså de ting, hun fortæller, er det fordi, det er nogle følelser, hun har, som hun ikke har vist?
Eller hvad er det, du mener? Tanker, hun har haft med, at hun ville. Okay. At det ikke rigtig sådan... Okay. Så det, hun forklarer, siger du, er meget noget med, hvordan har jeg haft det, og ikke så meget med, hvad gjorde jeg? Okay. Okay, interessant. Og så siger du så, at hun har ikke rigtig sagt fra. Jeg tror faktisk, det er de ord, du brugte. Ja, godt. Tak. Du kommer tilbage til dig, Ove. Du skal lige bagved her. Du skal lige op og sidde i sædet. Kom nu. Nej, sådan der. Ja, hvad siger du? Ja, altså, Eller hvad har I sagt? Hvad har I talt om? Ja, hun er meget, når Carsten sagde, så tænker meget over, hun siger sådan. Ja. Så det kan godt være, at det var noget, hun fandt på. Det skal vi lige have en gang til. At fordi hun har tænkt over, hvad hun sagde, så er det noget, hun har fundet på. Hun tænker meget. Altså hvis jeg var lærer her på skolen nu, så ville jeg tænke, okay, det var da interessant. Altså, så når I er helt stille, så er det fordi, I virkelig, virkelig tænker. Ja. Ja. Så hun har fundet på det? Nej, ikke alt. Ikke alt? Men også det der med, at hun sagde, så gik hun ind til ham igen. Det var også lidt underligt. Okay, nu kommer vi til noget, og det kunne jeg godt tænke mig at bevæge os ind i indholdet af det. Så på et tidspunkt siger hun, at hun går tilbage ind til ham. Og det virker underligt, synes du? Ja. Og hvad skulle det få dig til at tænke om hendes forklaring? Ja, det som jeg skulle sige for sådan, ja, at hvis, skal jeg forstå det således, at hvis ikke hun har ville have samleje, så vil hun da aldrig gå derind igen. Er det det, du mener? Ja, okay. Ved siden af. Men der er også det der med om morgenen, der har jo 2 vidt forskellige historier. Om morgenen? Ja. Der siger han jo, at det er hende, der går på toilettet, og så går han ud og lægger Sofie. Ja. Men i hendes historie, så er det ham, der går på toilettet, og hun lægger Sofie. Som en 2 forskellige historier? Ja, der er 2 forskellige sådan okay. Efter. Godt. Ja. Ove, du får ikke lov endnu, du har talt. Du har ikke talt. Jeg synes, at hvis vi kigger bare helt fra starten, så synes jeg, han virker meget straightforward på en eller anden måde. Han eller hun? Han gør. Fordi han ligesom starter med at sådan sende om på, og hun siger egentlig, på en eller anden måde siger hun allerede fra der, fordi hun ligesom tager sin veninde med. Ja. Og hun forklarer også, at hun tager sin veninde med, fordi at hun er lidt utryg ved at møde, hun har jo kun skrevet den her. Okay, det er faktisk noget, vi godt kan lægge til grund, de er enige om. Altså, at de går ovenpå. Han inviterer en ovenpå, hun vil gerne have veninden med. Og så det er de sådan set enige om. Okay. Og han synes, det er lidt mærkeligt, siger han. Ja, det siger han. Ja, okay. Bare fortsæt. Og så synes jeg også til sidst, i forhold til altså, morgen efter, at jeg har sex, så beskriver hun siger egentlig bare, at jeg har sex, og han siger ligesom, han går lidt bag detaljer. Ja. Men jeg synes, hun virker flov over det på en eller anden måde. Ja. Hun har ikke lyst til at snakke om det. Nej. Hun har ikke lyst til at melde til politiet. Nej. Og så siger hendes mor ligesom, at det er det bedste at gøre. Ja. Ja. Lav lige en parentes her. Det er helt normalt, at den, der er udsat for et seksuelt overgreb, skammer sig. Og det er helt normalt, at vedkommende ikke har lyst til at anmelde det eller sige det til nogen som helst. Det er normal adfærd. Så det er ret vigtigt. Okay, godt. Må jeg lige spørge dig lidt mere til det her med, at altså, de er sådan set enige om, de er ovenpå. De er også enige om, de sidder og drikker. Der er noget med, hvem er det, der gerne vil hvem. Der synes jeg, der er nogle forklaringer, der bliver lidt forskellige. Altså, jeg synes, at hele tiden, både fra faktisk begge synsvinkler, der er det ligesom ham, der starter et eller andet. Så jeg har ikke set, hvor hun begynder at kysse ham først, eller begynder at røre ved ham. Det er altså ligesom ham, der sætter det i gang, eller ligger op til det. Ja. Så der synes jeg, at der er okay. Og hvad med det der med at komme ind i soveværelset? Altså, hvad er det, hun fortæller der, som ikke er det samme, som han fortæller? Der siger hun jo, at hun ligger sig ved siden af sin veninde, og så begynder han at hive hende benene. Og hun er rigtig lyst, men til sidst tænker hun, nu gør jeg det bare, fordi hun bliver lidt irriteret til sidst. Ja, hun siger, det er meget irriterende, ikke? Altså, ja. Altså, jeg prøver her at sove, ikke? Så er der en spade, der står og trækker mig i benene. Ja. Det er groft sagt, at det er jo det, hun fortæller. Ja. Okay, godt nok. Så kommer vi så ind i soveværelset. Kommer vi ind i soveværelset. Hvad er det så, hun forklarer der? Som ikke er helt det samme. Ja? Du skal tale højt, for ellers kan de ikke høre bagved. Han har tændt stearinlys. Nej. Okay. Og hvad mere? Ja, vi tager rundt om her. Ja. Du havde fingrene op der bag. Ja. Han tager en bukse, eller han vil på høsken, og så
Hvad er det egentlig, hun forklarer til at starte med? Hun lægger sig på maven, ikke? Ja, eller hun lægger sig ned, og så hopper han ovenpå igen. Okay, ja. Hun bruger ikke ordet hoppe. Er der nogen, der kan huske, hvilket ord hun bruger? Ja. Ja. Han gnider sig opad, ikke? Ja. Så han hopper. Okay. Så nu ligger han oven på hende, mens hun ligger med ryggen ned. Og hvad så? Hvad forklarer hun så? Så forklarer hun, at hun bare gerne vil sove. Ja. Og så er det, at manden han kysser hende. Oliver. Jeg skal bare kalde ham Oliver. Ja, Oliver. Ja. Så er det, at han får at trække bukserne ned. Og ja. så dem tilbage. Inden han gør det. Ja. Ja. Gør hun det? Prøv at skubbe ham af og skubbe ham væk. Ja. Okay. Ja, der er nogle meget store fingre op der. De her 2 drenge der. Altså, da hun kommer ind på værelset, der glemmer hun lidt at fortælle, fordi at drengen, han siger, at han spørger hende, om hun er okay undervejs. Men det fortæller hun ikke i hendes historie, at det ligger inde på værelset. Inde i soveværelset? Ja, inde i soveværelset. Det fortæller hun ikke? At de har haft den samtale? Ja. Og du refererer til, at han siger, at han forklarer, at han spurgte hende, er du okay? Og hun svarede, jeg ved ikke, om jeg har lyst, eller jeg har lyst, jeg er usikker. Og det fortæller hun ikke noget om. Og hvad får det der til at tænke? Ja, det er i hvert fald en forskel. Det er, at hun fortæller ikke om det. Okay, ja, godt. Yes. Men hvad sker der så? Bare blive ved det samme. Hvad sker der så? Nu hvor han har vendt hende om, og så tror det er ham, der prøver at få hendes bukser af, ikke? Eller hvad er det, hun forklarer? Altså, hun siger, at han lidt prøver at hive hendes bukser af, men hun prøver at hive dem op igen. Han prøver at hive hendes bukser af, og hvad prøver hun så? Op igen. Og så vil hun holde dem op igen. Okay? Har I fat i den? Alle sammen? Det er sådan en vigtig uoverensstemmelse her. At han forklarer, at hun egentlig hjælper til med at få dem af. Hun forklarer, at hun hiver op i dem. Eller holder op i dem. Så hun gør modstand, som siger. Okay, godt. Og videre. Vi tager bare nogle andre. Hvad sker der videre så? Er der nogen forskel i deres forklaring bagefter? Ja, ved siden af. Altså, hun sagde jo bare efter, at så han resten af hendes sag. Ja. Så sagde hun, så kom hun ikke rigtig med så mange detaljer. Nej. Så sagde hun bare, så er det 6. Ja. Okay, det var den første. Hvad sker der så derefter? Ifølge hende. Ja. Han bider hende på øret og rører hende på de forskellige steder, og så tager han... Bider hende på øret, rører hende forskellige steder. Er vi om morgenen nu, eller hvor er vi? Eller er det stadigvæk om aftenen? Eller? Jeg tror, det var stadig i aften. Okay. Så tog han underbukser og ja, den Ja, nej, det er fint. Det er fint at få nogle detaljer på. Ja. Og så havde de 6. Så havde de 6. Ja. Så der er lige bid i ørerne også. Ja, det er rigtigt. Hvad gør hun bagefter, ifølge hendes forklaring? Ja? Så tror jeg, så var det, hun gik ud af værelset. Så går hun ud, siger hun. Ja, Ja. så hun går ud for at vække hendes ven. Ja. Men det kunne hun ikke, fordi hun faldt i dyb søvn. Ja. Og så efter hun ikke kunne vække, så gik hun tilbage igen til Oliver. Og lægger sig til at sove. Ligger ryggen mod. Ryggen mod. Okay. Godt. Ja. Nummer 2. Skal vi have det her først? Har I ikke sagt noget? Hun sagde, at hun slet ikke faldt i søvn, hun bare lå med ryggen til. Hun ligger med ryggen til og holder sig vågen. Og hvad tænker du, at er der en grund til, at hun gør det, tror du? Måske fordi hun er bange for at få sådan en skærme, og hun kan holde sig vågen. Okay. Ja. Er det sådan en oplysning, som fortæller dig noget om, det er sandt eller falsk, hvad hun har fortalt? Kan du følge mig? Altså det med, at hun prøver at holde sig vågen. Hvorfor skulle hun gøre det?
Ja. Okay, godt. Synes du, det virker troværdigt eller ikke troværdigt? Det synes du virker troværdigt? Ja. Ja. Ja, der er 2 ting om morgenen, som jeg synes er lidt... Okay, så kommer vi til om morgenen. Der er 2 ting om morgenen, du synes er sådan lidt... Jeg synes, det første er, når hun siger, eller hun går ind til mig, så siger hun, at hun ikke ved, hvorfor han gør det. Det kan godt være, at hun ikke ved, men jeg synes, det lyder stadig direkte utroværdigt, at man ikke har en grund til noget. Og så synes jeg også... Altså, hun går hen til ham igen, eller hvad? Ja, det var hun ikke ind til mig igen, sagde, og jeg ved ikke, hvorfor. Og det andet, det er... Ja. Jeg føler, hvis der hun kunne sige nej om aftenen, hvorfor kunne hun så ikke sige det om morgenen? Det er noget, jeg ikke... Hvis hun kunne sige nej om aftenen, hvorfor kunne hun så ikke om morgenen? Hvorfor kunne hun så ikke om morgenen? Ja. Okay, hvis hun kunne sige nej om aftenen, sagde hun nej om aftenen? Ja. Ifølge hendes forklaring. Ja, ifølge hendes. Men ifølge hendes forklaring sagde hun ikke nej om morgenen. Men ikke om morgenen. Nej. Godt, okay. Så det er vores sandhedsbarometer hernede. Men vi skal lige have selve forklaringen til, hvad siger hun egentlig om morgenen? Ja, vi skal have nogle flere point. Ja, du har det. Yes, hvad siger du? Det var mere til det der med de der bid i øret. Bid i? Det der med bid i øret? Hun forklarer det skærm aftenen, den der udtale, så står der, at det er om morgenen. Hun forklarer det om aftenen, men i udtalelsen står der det om morgenen. Godt. Jeg kan faktisk ikke helt ærligt. Jeg kan simpelthen ikke lige huske, om hun sagde det om aftenen, eller om det var om morgenen. Det var aften. Var det aften? Sagde godt, okay. Og det er også en meget vigtig ting lige at huske på. Det her er præcis sådan, som det foregår. Man kan ikke huske alle detaljer, når man har hørt nogle forklaringer. Så man sidder febrilsk og tager de rigtige noter for at huske det. Godt. Okay, men hvad forklarer hun egentlig om morgenen? Ja. Han holder hende fast. Forklarer hun hvordan? Nej. Okay. Godt. Se, det jeg gerne vil have, at vi skal gøre nu, det er, at vi skal høre den sidste forklaring, som er veninden. Hun er den sidste, der har været til stede her omkring. Og jeg kan godt se på jer, at I begynder at se en lille smule trætte ud. Så vi plejer normalt at sige, at vi bliver nødt til at have en pause, fordi der er ikke nogen mennesker, der koncentrerer sig så lang tid. Så jeg vil faktisk foreslå, at vi gør det her. At vi... nu spørger jeg, kigger jeg lige herop. Jeg har simpelthen brug for en 5 minutters pause til alle. Og er det bedste ikke, at man lige simpelthen trækker ud, åbner døren, og så trækker ind igen? Ja. Eller er det bedre, at I bare rejser jer op og lige står og hopper lidt? Men er det ikke rart at få lidt luft? Jo. Men prøv at... Så er det ret vigtigt, at vi aftaler, at vi går ud og går op på trappen. Ja. Lige der. Ja. 2 minutter, og når vi siger, nu går vi ned igen, så går vi alle sammen ned og stille. Okay, fordi jeg har brug... Så 10 minutter over, så går vi i gang igen. Ja. Godt. Tak skal I have. 5 minutters pause. Okay. Det er godt. I klapper lige af jer selv lidt. Det er godt. Tak fordi I er tilbage. Så god tid. Det er super. Nu skal vi høre... Nu har vi hørt Olivers forklaring. Vi har hørt Fridas forklaring. Nu skal vi høre den sidste person, som havde noget med det at gøre, forklaring. Den kommer her. Godt. En enkelt ting, og nu er det jo klart, det er jo sådan en arbejdsskade, når man står i retten. Men jeg kan godt genkende en følelse af at have sådan grine lidt, hvis der kommer en udsagn. Jeg kan sige, at når man sidder i retten i en sag, der handler om det her, og der er en person, som har haft et seksuelt samvær, som efter vedkommens oplevelse er uønsket, og der er en person, som risikerer en straf bagefter, og der er en, der forklarer noget, godt love dig for, så griner man ikke. Det er faktisk en meget sørgmodig og meget sørgelig stemning, der er i sådan et rum. Fordi der er ikke nogen, det er fedt for. Overhovedet. Men bare at sige, jeg kan godt genkende følelsen af, at der kan blive sagt ting, som er helt gak eller virke sjove. Nu vil jeg gerne lige, jeg siger bare det, for at lige bringe jer tilbage til stemningen, for hvad det her handler om. Nu har vi hørt Sofies forklaring. Hvad kan vi bruge den til, når vi skal vurdere, hvad der er sket? I får lige et par minutter i jeres grupper. 2 minutter.
og så tager vi tilbage til plenum. Go! Den der. Ja, det er ret vildt, ikke? Ja. Hvad siger I, drenge? Det er meget fint. Ja. Ja. Men hun bevægede om morgenen, gjorde hun ikke? Okay. Hvad kan vi bruge det til? Nå, men er det det samme som det? Sofie fortalte. Frida fortalte. Det er det jo egentlig. Ja. Så det er jo en bekræftelse af hendes historie, er det ikke det? Ja. Så det kan man jo bruge andres forklaringer til at finde ud af, om det er de første tal. Nej. Men nu er I on the track, for det er det, man kan bruge de der forskellige forklaringer til. Stemmer de med hinanden? Mm. Er I klar? Skal I, har I styr på det? Ja. Okay. Altså, det er en mening om, men altså, det er godt. Det er godt. Okay. Så så er det dig, jeg skal høre. Ja. Nej. I har styr på det? Nej, det behøver du ikke. Det er bare der. For at lyve i retten? Ja, først får du tæsk af mig. Godt. Det bliver straffet benhårdt. Det behøver ikke at gøre. Okay. Så er vi lige tilbage her sammen. Hvad kan vi bruge hendes forklaring til, Sofie? Vi kommer tilbage, men jeg vil faktisk gerne helt op der. Der. Du ved, hvad man kigger på. Altså, tal højt! Jeg vil nu sige, at hendes forklaring lyder sådan overens med begge, men den lyder også rigtig meget ens med, hvad hedder det nu, den anden piece. Hvad er det? Ja. Frida? Frida, ja. Så til at starte med, så forklarer vi jo noget om det der med, at de går ovenpå. Ja. Og de har en drikkelej. Det er det, du mener, ikke? Jo. Det er det samme. Og hvad mere? Altså, hun har også forklaring om, at ham der... Oliver, han ligger oven på Frida. Og, i sofaen? Ja, i sofaen. Og hopper af så snart hun kommer. Ja. Men i Olivers historie, så siger han ikke noget med, at han ligger oven på hende og hopper af med det samme, når hun kommer. Mm-hmm. Ja, godt. Derude? Ja, skal vi tale højt igen? Ja, det som Randers sagde, det var med, at hun opfangede, at de havde det sjovt. Men i pigens historie, så sagde hun, at det var ikke sjovt, og hun prøvede at skubbe ham lidt væk. Og det siger jo så ved hende, at det gjorde hun ikke. Eller i hvert fald lidt, hvordan hun så det. Så Sofie her fortæller, at det så ud, som om de havde det sjovt. Ja. Det var det, hun tænkte. Og det sagde drengen også. Mhm. Ja. Yes. I den her forklaring, der fortæller hun ikke noget omkring deres aftale med, at de vil ligesom holde sammen, fordi hun ikke var tryg ved kun at være sammen med Oliver. Mhm. Så det fortæller hun ikke noget om, altså at Fridas forklaring om det. Ja, så det er der ikke en bekræftelse af, nej. Det er der faktisk ingen oplysning om. Nej. Ja. Ja. Skal vi tage lidt højere, for ellers skal de køre bagved? Ja. Ja. Så den er god, fordi det er simpelthen det er en tredje person, som forklarer noget om, hvad der skete, og så det udefra. Okay, lad lige holde fast i den. Du siger? Ja. Godt. Så Sofie fortæller, at Frida vækkede hende op. Ja. Om morgenen. Eller vækkede hende op. Det er vist nok en anglificering. Wake up. Ja. Vækkede hende om morgenen der. Ja. Og hvordan fortæller hun gjorde det? Meget voldsomt. Ja. Ja. Stemmer det med nogle andres forklaringer?
Med Fridas forklaring. Okay. Så kunne jeg godt tænke mig sådan nogle helt... Ja, nu får du lov til at sige noget. Ja, så i forhold til Oliver, han siger jo... Altså, Sofie, hun siger, at det er Frida, der vækker hende. Men Oliver, han siger, at det er hende, ham, der vækker Sofie, mens Frida hun så vel. Men i Sofie og Fridas historie, der siger de begge to, eller der siger de, at hun gik direkte fra værelset ud for at vække Sofie igen voldsomt, for at ligesom komme videre. Okay, godt. Ja. Det var den aftale, de havde om at blive sammen, og så ja. Frida sagde, at hun havde, da Sofie skulle ned og ryge, prøvede at få hende til at blive, men det hører vi ikke noget med om Sofie. Nej, man kunne friste til at tro, hun ikke har opdaget det, eller opfattet det, men det ved vi ikke noget om, nej. Der var flere, der var nogen heroppe, som ville sige noget. For jeg kunne godt tænke mig lige at spørge jer, kan vi stole på, hvad hun siger? Ja, det var dig der, ja. Ja, dig med en grå hoodie. Nå, fint. Ja, I har begge to grå hoodie på, ja. Bare kom. Bare ham og... Bare dig. Okay. Jeg vil nu ikke sige, at man kan helt stole på hende, fordi hun siger også selv, at hun var meget fuld. Jeg tror også direkte, at hun siger, at hun ikke kan huske særlig meget. Ja, okay. Godt. Der er en orange. Ja, altså jeg tror godt, man kan stole på hende, fordi altså, hun vil jo ikke sådan rigtig få nogen straf, hvis hun altså blev taget for at lyve, eller jo kun hvis hun blev taget for at lyve. Man kan godt stole på hende, fordi at hun vil blive straffet, hvis hun løg. Er det det, du siger? Jamen, altså sådan, hun vil ikke få noget ud af at lyve. Nej. Jeg tænker også på, hvad hun kan huske og ikke huske til at starte med. Og der er det her med, at hun siger, altså, hun siger, hun var stang Bacardi, ikke? Så kan måske ikke huske sindssygt meget. Men der er nogle ting, hun godt kan huske. Ja, foran der, ja. Lige bag ved dig, der sidder en pige i en grå trøje, ja. Inger til? Han tænker ikke, man kan stole på hende, også fordi hun var fuld, og udover det, så er det også hendes veninde. Så du peger bare to. 1, hun var fuld. 2, det er hendes veninde. Og fordi det er hendes veninde, hvad skulle det gøre? At hun måske ville kunne stå i hendes side. Ja, altså hendes forklaring. Ja. Så du tror, hun kender hendes Fridas forklaring i forvejen? Ja. Hvorfor tror du det? At de måske har snakket sammen. Du tror, de har snakket sammen? Ja. Okay, godt. Foran, ja. At det kan være, at hun har været fuld og ikke kunne huske så meget, og så har Frida og fortalt hendes forklaring, og det kunne være den første forklaring, vi hører. Det er det jo nok. Så ligesom danner hun sine billeder i hovedet, som vækker lidt tanker. Så Sofie hører faktisk, hun kan ikke huske så meget. Så snakker hun med Frida, og så hører hun Fridas udlægning, og det kommer så til at farve Sofies hukommelse for, hvad der skete. Det er meget raffineret, men det er også meget sandt i forhold til, hvad vi ved om, hvordan vidner danner billeder ind i hovedet. Det er jo sådan, hvis man bliver mindet om noget undervejs, for eksempel i min hukommelse fra barndommen. Hvis jeg ser et billede, der hænger hjemme på køleskabet, så ved jeg ikke længere, om jeg husker det fra barndommen, eller om jeg husker det, der var på billedet hjemme på køleskabet. Så det er meget raffineret. Ja. Godt. Må jeg gerne fremhæve, det her handler jo om et samtykke. Hvad er det hende og Sofie aldrig kan udtale sig om? Ja? Om der er sket noget på værelset. Om der er sket noget inde på soveværelset. Det må være et meget godt sted at starte. Hun ved noget om før, hun ved noget om bagefter, og det er ligesom her, vi kan bruge hende. Men hun var faktisk ikke til stede inde i det der rum. Så det var lidt vigtigt. Der var kun 2, nemlig Frida og Oliver. Godt. Det er sådan i alle sådan nogle sager her, så hører man vidnerne, og når man har hørt vidnerne, så er der også nogle dokumentationer. Det vil simpelthen sige, at politiet har indsamlet nogle objektive undersøgelser. Så dem får I også lige læst op nu. Jeg skal nok lade være fremlægge den hele, men I får lige et par stykker af dem. De kommer her. Der er nogle oplysninger i sagen. Der er dokumenteret, det vil sige, det er simpelthen nogle papirer, som bliver bragt ind i retssalen, og så sidder man og læser dem op, så de kommer ind, og alle kan høre dem. Der er dokumenteret en personundersøgelse af Frida Søholm Andersen, foretaget af retspatologisk afdeling. Så det vil simpelthen sige, at det er en undersøgelse af hendes, hvad de har fundet på hendes krop, og de har lavet en total undersøgelse af hende i forbindelse med den her sag, og den bliver så fremlagt. Af tegn på vold påvistes underhudsblødninger på
på begge ører og højre endeballe. Disse læsioner var friske og opstået ved let stump vold. Så det vil sige ved en eller anden sådan slag mod eller hård påvirkning af huden udefra. Læsionerne frembyder ikke typiske karakteristika for bidlæsioner, om end en sådan opståelsesmåde ikke kan udelukkes. Eller lige stå. 1. Af tegn på vold påvises underhudsblødninger på begge ører og højre endeballer. Og de var friske og opstået ved en eller anden form for påvirkning udefra på huden. De er ikke typiske for bidlæsioner, men man kan ikke udelukke, at det er det. Hvad kan vi bruge det her til? I får lige 2 minutter. Det her er jo noget, vi kan bruge til at finde ud af, hvad er det egentlig, der er sket. Okay? Får lige 2 minutter. Go! Hvad siger I? Hvad kan I bruge det til? Det er jo lige præcis, det er jo noget fakta, der bliver lagt frem her. Ja, det er jo, at hun har forklaret, at det var meget voldsomt. Ja, vi lige tager det her. Ja. Hvad siger I? Det er jo noget fakta, der kommer frem her. Hun har nogle mærker på ørerne. Hun har noget på endeballen. Ja. Ja, har han også sagt det egentlig? Ja, det er faktisk ham, der siger, at han døde af endeballen. Ja. Ja. Siger hun ikke det? Tak. Ja. Men det viser bare, at det var voldsomt. Der er et eller andet der, ikke? Ja, de vil være der i et stykke tid, et par dage. Helt klart. Ja. Man laver de der undersøgelser med det samme efter anmeldelsen, for at sikre alle spor. Men de vil være der et stykke tid. Ja. Ja. Godt. Ja. Hvad siger du? Læsionerne, det er sår eller mærker. Ja. Godt. Har I styr på det her? Ja. Ja. Det står ikke typiske. Ja. Laurits, stop. Hvor er Laurits? Så er det der. Det er godt. Det er godt. Okay, vi kan godt bringe tilbage hertil. Hvad kan vi bruge det her til? Og Laurits, du ved, jeg spørger dig. Hvad kan vi bruge det her til? Nå? Ja. At der er blevet bidt. I øret og i ballen. Så det kan vi godt lægge til grund. Det er sket. Ja. Er I enige i det? Ja, det viser jo bare, at han har sagt sandt. Ja. Ja. Det er bevismateriale på, at han har været for voldsom. Ja. Hvis jeg nu sammenholder det med, hvad Frida har fortalt om hendes oplevelse, hvad fortæller det der så? Hvad var det, hun forklarede? Voldsom. Ja. Ja. Må jeg lige spørge noget? Hvis man bider nogen stille og roligt i øret, kommer der så et blåt mærke? Det er helt korrekt, det kommer an på, men svaret er nej. Ja? Altså, det der med, at han sagde faktisk, at han kyssede hende meget blidt der i løbet af aftenen. Så det har jo sagt noget. Og man får jo ikke, altså, man har jo ikke været blid, hvis han har fået blå mærker, ikke? Og for at få fat i, altså hvis hun bare lå der og lå det ske, så ville han jo meget nemt kunne få fat på det, og det ville være cute og sådan noget. Men altså sådan, men hvis hun har sådan sagt imod, ikke? Ja. Og måske har ligget lidt uroligt, så det er jo klart, så har han blivet hårdt for at få fat i hende, ikke? Altså sådan, for at... Blivet hårdt for at holde hende fast, eller hvad? Nej, men altså sådan, altså han har jo ikke blivet stille og roligt, ikke? Men hvis hun lå stille, så ville han jo nemmere kunne komme til. Men måske har han gjort det lidt hårdere for at få fat i hende, altså sådan, for at kunne holde, altså få fat i hende. Så du synes, det kan også være et udtryk for, at hun... Ja, okay. Altså imod med hendes krop. Godt. Hun har sagt imod med sit kropssprog, og det faktum, at der er sådan nogle relationer, kan være et udtryk for det. Godt. Der var nogen lige bagved, der ville sige noget. Var det dig? Nej.
Ja, der, ja. Det er bare meget underligt for sådan folk i ørerne. Meget underligt. Jeg vil sige, det at bide nogen i ørerne er, må man bare sige, en helt almindelig, kan være en helt almindelig hyggelig ting i forbindelse med seksuel samvær. Men det med at få blå mærker af det, tror jeg ikke, man vil udtale eller se, var en almindelig del af det. Ja, det tror jeg er en meget fin måde at beskrive det på. Ja. Yes, godt. Se, det I har fået her, det er faktisk en meget... Det sidste her, det er jo simpelthen, der bliver jo læst rapporter op igennem lang tid. Men ellers er det i virkeligheden en meget... Og vidneforklaringerne varer jo selvfølgelig længere tid, sådan rent fysisk. Ellers er det faktisk meget de oplysninger, man har, når man skal vurdere, om nogen er skyldig eller ikke skyldig i de her ting. Så det vi nu skal gøre, det er, at vi skal finde ud af, om vi synes, at Oliver han skal dømmes for de her 2 forhold. Og jeg synes faktisk, eller om han skal frifindes. Og der er 2 ting, vi lige skal gøre inden da. Det ene er, at vi skal kigge på tiltalen igen. Fordi den kan man hurtigt glemme. Hvad var det egentlig, han er tiltalt for? Man kan kun blive dømt for tiltalen. Der var en, der ville sige noget heroppe. Var der en, der havde fingeren? Nej. Godt. Ja? Ja, men jeg vil bare lige høre, hvad bliver straffen for personen? Kommer det? En ting ad gangen. Har det betydning for, om du vil dømme for vedkommende eller ej? Altså, du fik sådan en livstid, så tror jeg nok, at man lige har overvejet, hvor meget at han var skyldig eller ej. Ja. Det er sådan lidt meget. Ja. Ved I hvad? Der er jo nogen, der sidder og griner her, men nu skal I høre, ved I, hvordan det her foregår til daglig inde i retten? Det foregår faktisk sådan her, fordi der altid er lidt tidspresset. Så foregår det altid sådan, at man inden dommerne går ind og voterer skyldspørgsmålet, så skal man også argumentere for, hvad straffen skal være, hvis han eller hun bliver dømt skyldig. Så det vil sige, inden dommerne skal vurdere skyldspørgsmålet, så har de også overblik over, hvad straffen egentlig kan blive. Så du sætter faktisk fingeren på en meget rigtig ting, nemlig at i praksis, der kan det faktisk være svært at holde de 2 adskilt. Man overvejer faktisk, hvad er konsekvenserne egentlig? Mindre når du er oppe i landsret og højesteret, men i byret, det vil være svært at sige, at det ikke har en eller anden form for plads. Man lige overvejer, om man smadrer folks liv fuldstændig. Det tænker jeg. Det er jo skyld dommerne, hvem er det? Det er jo en juridisk dommer, og så er det typisk 2 lægedommer. Og lægedommer, det er jo almindelige mennesker, almindelige voksne mennesker. Men der er 2 ting, vi lige skal. Vi skal lige kigge på tiltalen, og så skal vi lige tale om, hvad er det egentlig, der skal til, for man kan blive dømt. For det er sådan set en menneskeret, man har. Man kan jo kun blive dømt, hvis det er bevist. Så nu kigger vi lige på tiltalen. Og vi skal tilbage til det her. Nej, først skal jeg hen til skyldspørgsmål. Skal jeg ikke det, Søren? Ja. Og så skal jeg tilbage til det her. Det er lidt besværligt, men det tager 3 sekunder. Bum. Bum. Der var den. Jeg lader den stå heroppe. Forhold 1, det er om aftenen, ikke? Jeg har haft samleje med Frida, der ikke havde samtykket her i det han lagde sig ovenpå hende, og med sin krop holdt hende nede, hvorved hun ikke kunne løsrive sig, kyssede hende, bed hende i ørerne og på ballerne, og gennemførte vaginalt samleje med hende. Forhold 2, ved den 29. august tidligere om morgenen, at have haft samleje og andet seksuelt forhold end samleje med Frida, der ikke havde samtykket her i det han slikkede hende på kønsorganerne, hvorefter han gennemførte vaginalt samleje med hende. Og det jeg faktisk synes, vi skal gøre, det er, jeg synes, at vi skal rejse os op alle sammen. Og så, jeg tror godt, vi kan gøre det på den måde her. Ja. Så synes jeg, at vi alle sammen, og I kan lige hjælpe jer gode voksne mennesker, med at holde dørene,
så går vi alle sammen ud i lokalet. Jeg skal ikke rejse op endnu. Når vi så kommer ind igen, hvis man mener, at Oliver han skal dømmes for et eller flere forhold. Hvis man mener, at han skal dømmes, ikke også? Så kommer man herned forrest. Hvis man mener, at Oliver han skal frifindes, så bliver man bag den her bøtte. Bag ved den her bøtte. Okay? Så det, jeg lige vil fortælle jer inden, det er, at normalt der er 2 ting, der skal til, for at man kan blive dømt i et strafbart forhold. Som det her. Det ene er, at man rent faktisk gjorde det. Det vil sige, at han rent faktisk gennemførte det her samleje, som der står her, og at hun rent faktisk ikke samtykkede deri. Det kalder man sådan det objektive ansvar. Det er den første ting. Helt afgørende. At det skete. Nummer 2. Han skal have haft forsæt til det. Og det betyder sådan groft sagt. Han skal have vidst det. Han skal have vidst, at hun ikke havde samtykket i det. Eller han skal have anset det for overvejende sandsynligt, at hun ikke havde samtykket i det. Okay? Så det vil sige, groft sagt, hvis der var en mulighed for, at hun ikke havde, hvis han anså, hun har sgu nok ikke samtykket, men whatever. Så er der forsæt. Så det skal rent faktisk være sket, man skal have gjort det, og så skal man også have vidst det, eller anset det for overvejende sandsynligt, at det var det, der skete. Klarere kan det ikke gøres. Så nu går vi... Ja, et spørgsmål der? Jeg ved ikke, om der nogen kunne være i tvivl om det, men det kan jo være, at nogen af jer, der sidder og tænker, at han er måske skyldig i et af forholdene, og ikke det andet forhold. Hvis man mener, at han er skyldig i 1 eller 2 af de forhold. Okay. Hvis han er skyldig i en eller anden udstrækning, så kommer man herned. Hvis man mener, at han ikke er skyldig i noget, så bliver man bag den her skraldespand. Okay? Så vi lige går lidt ud. Alle sammen, jeg går med ud. Kom, rejs jer op. Kan I ikke sådan komme lidt tættere på, så jeg ikke kan høre hinanden? I flytter mig? Ja, det gør vi. Skal vi der? Ja. Det bliver mig nu. Jeg tror, vi er næste. Han skal vide, han er også fordi, at piger er svage. Det er derfor, piger er svage, fordi at alle bare går ind og siger, at det er synd for hende. For hjælp på bagerste række, kom frem her i stedet for. Det tror jeg sikkert ikke var så langt tilbage. Han er lige bag, der kommer stået her. Ja, men her bag mig endnu, så her var han. Sorry. Jo, hendes egen skyld, hvis hun så til. Okay. Er I med heroppe? Godt. Hov. Hey, piger. Sæt jer lige ned, eller vend jer om, eller sådan lader sig lige med. Og sætter lige et ret, og det er tirsdag. Okay? Er vi alle sammen? Ja. Okay, jeg prøver lige at stille mig herover så. Okay, så alle hernede mener, at han skal dømmes for et eller flere forhold. Ja. Godt. Og alle heroppe mener, at han skal frifindes. Ja, fandme, ja. Han skal ikke bare frifindes, han skal fandme frifindes. Godt. Okay. Må jeg lige starte med at spørge hernede. Er der nogen, der mener, at han skal dømmes for både forhold 1 og forhold 2? Op med fingrene. Okay, godt. Er der nogen, der mener, at han kun skal dømmes for forhold 1? Er der nogen, der mener... Nej. Er der nogen, der mener, at han kun skal dømmes for forhold 2? Forhold 2? Okay.
Nej. Det går ikke, Jeg laver bare gas. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Okay, så jeg må lige starte med at spørge nogle af jer, som vil dømme ham for begge forhold. Hvad er det, der får jer til at sige, at han skal dømmes for begge forhold? Vi tager bare forhold 1. Hvorfor skal han dømmes for forhold 1? Ja, kom. Det er fordi, han løg Du igennem... taler højt, så alle kan høre dig. Kan folk ikke høre mig? Okay. Det er fordi, at han løg igennem hele sagen, og der var rigtig mange huller, og man kunne ikke rigtig hans historie passede ikke helt til, hvad både hende og hendes veninde sagde. Ja. Og det kan godt være, at hun ikke havde været så tydelig, men altså, der var masser af signaler, og der var rigtig mange ting, der ikke stemmede der, og man vidste heller ikke, hvor meget det var, han havde drukket. Det kunne man også løje om, fordi at lyve om, fordi at det kunne de jo andre to heller ikke vide. Og der er bare rigtig mange ting, som han kunne have sagt der kunne... han døj bare også. Og der er ingen grund til, at han skulle lyve, hvis han... Så der var ikke noget, der kunne forstås som et samtykke på hendes adfærd om aftenen? Fordi at man kan jo både høre på, altså man kan jo høre på hendes, at der var ingen måde, altså hun ikke lagde op til noget. Okay. Og altså det der med, at han siger for eksempel, at hun gerne ville have bukserne af, men han hjalp hende og sådan noget, det lyder også bare sådan helt som om man bare skal redde sin egen røv. Så det tror du ikke på? Nej. Hvad vil du sige? Ja. I hendes forklaring, der siger hun i hvert fald selv, at hun siger direkte nej. Ja. Eller i hvert fald siger hun ikke er sikker. Jeg tror hun... Nej, det var i hans, hvor han forklarede, som hun sagde, jeg vil gerne, men jeg er ikke sikker, og i hendes, der siger hun det som direkte nej. Okay, så der er ikke noget i det, som du mener lyder som et samtykke? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Okay, godt. Okay. Så vil jeg spørge jer over i, som vil dømme for forhold 2. Hvorfor er det, at I vil dømme for forhold 2? Ja? Det er fordi, han selv... Frede? Ja. Han har direkte selv sagt, at hun lå sådan med ryggen til ham, og han bare gjorde det, og ikke sådan rigtig spurgte ind til, at hun lå sådan rummet, som han sagde. Og sådan gav lyde, som om hun ikke rigtig gad. Så det var ikke et samtykke, mener du? Nej. Altså, de lige har sex om aftenen, og hun ligger i sengen, når han vågner om morgenen. Er det ikke... kan han så ikke antage, at han gerne vil have sex med hende? Nej. Nej? Han skal gøre det igen, så. Skal han spørge hende igen? Ja. Okay. Okay. Godt. Er der nogen, der vil tilføje noget til det? Altså allerede på hans egen forklaring der? Nej. Godt. Så vil jeg lige vende jer mod jer heroppe, som vil frifinde ham for begge forhold. I forhold 1, hvorfor er det, I vil frifinde ham der? Nej. Kigger I på mig? Jo. Bare godt. Ja. Altså, jeg gerne tale. Frifindes, fordi at man kan godt have sådan en tendens til, at alle bare tænker, det er bare så synd for pigerne. Ja. Fordi at man godt kan, altså nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men man godt kan anse dem som, at de er lidt svage, kan man så sige. Ja. Men hvis vi nu kigger på det, der er i sagen her, det vi har fået at vide af Olivers forklaring, det vi har fået at vide af Fridas forklaring, og det der er blevet dokumenteret. Jeg nåede ikke at tælle ærligt. Hvad så? Ja, det er lige meget. Nej. Hvad? Så mener du ikke, at der er ført bevis? Ja, men... Ja, nu kan jeg ikke huske. Ja. Jeg synes, at han lyder meget mere oprigtigt. Han taler sådan, at han udtrykker følelser, og det synes jeg gør meget. Så om aftenen der, så kan han godt have oplevet, at der var et samtykke. Der var grund til at opleve, at han havde et samtykke. Det synes jeg. Det synes du. Hvorhen var det? Da han først siger, at hun altså han troede jo, at hun... Ja, men da han først siger, at hun vil gerne, hun er ikke sådan sikker, eller hun vil ikke... Hvor hun så efter så tager hendes bukser af, hvor hun så hjælper ham. Det mener du er... Det vil jeg sige er en vej hen til samtykke. Men Frida forklarer jo, at hun prøver at holde igen på bukserne. Ja, men jeg synes bare, han lyder mere oprigtigt. Du tror mere på hans forklaring? Godt, ja. Yes, her. Jeg tænker også, at både når det er, at hun sådan ligger på ryggen til at starte, så vender hun sig jo selv om det om aftenen. Og hun går også selv ind på værelset igen. Ja. Så jeg tænker, hvis det var, hun virkelig gad, så havde hun lagt sig på sofaen sammen med sin veninde.
Er det det samme som at sige, at hun ikke sagde fra, eller er det at sige, at det er et samtykke, at hun lægger sig ind i sengen igen? Altså, hvor er samtykket henne? Altså, det er ikke fordi, det på den måde, der er samtykke lige der, men altså, jeg føler også, at hvis det var, hun virkelig ikke gad, og hun virkelig ville sige fra, så altså, for det første, så er det også ikke så svært at sige, jeg gider ikke, og det føler jeg ikke rigtig, at hun fortalte den måde, at hun sagde. Okay, godt. Dig i den grå hoodie. Hvad er mig? Ja, du har fingrene op. Ja, og det må du gerne, men vil du også sige noget? Ja, det vil jeg gerne. Godt. Jeg synes, at ham Oliver der også lyder mere troværdigt end pigen, og okay. Altså, det stemmer lidt mere op med det, veninden siger. Fordi at, ja, der er nogle ting, at hun ikke siger, som de andre siger. Okay. Det tror jeg bare mere på det sandt, at Oliver. Okay. Sidste ord derovre. Altså, når hende der Frida der, hun sad og fortalte hendes side af historien, så sad hun sådan og kiggede meget rundt, og hun var meget rolig. Okay. Og så ham der Oliver der, han var mere sådan, ja, hvad kan man sige, han sad sådan, og sådan fortalte. Så du synes, han virkede mere troværdig i retten, er det så, vi skal forstå det? Ja, godt. Inden I går ned i det, så kunne jeg faktisk godt tænke på, at jeg kigger på tiden. Nej, jeg kigger på jer, og I begynder at ligne en sæk lokker, mange af jer. Og hvad hedder det? Det jeg gerne bare lige vil sige her, og det er vigtigt, at vi får sagt det her. Først og fremmest, ligegyldigt hvor vi er, så er det meget forskelligt, hvor mange der dømmer på den ene, anden eller tredje måde. Det svinger meget. Fordi at vi ganske enkelt er mennesker, og fordi man vurderer de der beviser på meget forskellige måder. Det viser jo, det vi egentlig gerne lige vil være sikre på, at vi forklarer, så I ved det, og det er soleklart. Det er, at i den her sag i virkeligheden, nu er der så den lille finurlighed, at den her sag i virkeligheden var før samtykkeloven. Der bliver han dømt, der bliver han frifundet for begge forhold. Frifundet for begge forhold. Men nu er samtykkeloven indført, og nu sidder jeg og kigger op på Kim og Paul, som er meget erfarne i den her slags sager. Kim, vil han blive dømt i dag efter samtykkeloven? Ja, det tror jeg. Det tror jeg også. Ja, og det vil gå også. Godt. Det tror jeg også. Så det, og Kim og Paul, hvad vil han få for sådan en straf for den her sådan gerning her? 2,5 år. 2,5 år? Nej, jeg siger kun 2 år. Okay, 2 til 2,5 år. For et eller begge forhold. Så prøv lige at høre. Hey, guys, prøv lige at høre her. Det vi snakker om her, ikke? Det vi taler om her i dag, det er en hvilken som helst aften i løbet af ugen, hvor man har det sjovt, og det her kan ske. Og det sker tusindvis af gange hver eneste weekend over hele landet. Den her situation. Han oplever en ting, hun oplever noget andet. Og det kan I helt sikkert, de fleste af jer godt genkende, at det her er situationer, som er virkelige. Det, der er vigtigt for os, at I også går hjem med, det er, at lovgivningen i dag er fuldstændig knivskarp. Der skal være et samtykke, et aktivt samtykke. Det er totalt ligegyldigt, om pigen i den her sammenhæng ikke har sagt fra. Det handler ikke om at sige fra, det handler om at sige til. Der skal være et samtykke. Og det samtykke, det kan ligge på alle mulige måder. Der skal være et samtykke. Og det er ham, der skal sikre sig i den her sammenhæng, at der er et samtykke. Han skal sikre sig, at der er samtykke. Og når der opstår tvivl om det her, så starter der sådan nogle her sager, som ikke sjældent ender med 2 til 2,5 års fængsel. Og bare processen i sig kunne vi tale timevis om, hvor frygtelig den er for alle involverede. Også for dem, som bliver uskyldigt sigtet, eller hvad det nu er, at ske igennem hele den proces. Så det er gravalvorligt, og samtykkelovgivningen stiller noget meget, meget, meget fint krav til os, nemlig, at vi hele tiden skal interessere os for, hvordan oplever den anden det. Vi har jo lige set, at de oplever det på helt forskellige måder. Men det er hans forbandede pligt at sikre sig, at han faktisk han har undersøgt, hvordan den anden oplever det i den her sammenhæng.
Og den anden ting, man også godt kan tage med, det er, at ligegyldigt hvem man er, om man er en dreng eller en pige, eller en eller anden tredje, så er det egentlig ikke helt tosset at være meget, meget klar i sin kommunikation. Altså man kan faktisk undgå en del problemer for alle ved at være helt klar på, om man vil noget eller ikke vil noget. Så det er egentlig vigtigt. Der skal være et aktivt samtykke, og der skal være det igennem hele forløbet. Man kan godt sige nej på et tidspunkt. Man kan altid stå op. Du får ikke det sidste ord. Jeg vil gerne svare på det bagefter. Kan du bare sige noget bagefter så? Okay. Ja. Rører han bare sådan i et helt normalt fængsel? Nej, ikke hvis man er ung. Nej, men som 17-årig eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Så hvad så? Jamen, der er en række institutioner under kriminalforsorgen, som er for unge, hvor man så kan afsone. De er væsentligt hyggeligere, men tro mig, en låst dør er en låst dør. Og hele ens liv falder sådan set fra hinanden, for at sige det meget vigtigt den periode. Ja, det ændrer sig dramatisk. Ja. Ja. Men fra man er 18, så kan man afzone i det almindelige fængsel. Ja. Yes. Det var alvorsordene, som sluttede det her af. Ved I hvad, I skal have tusind tak, fordi I har været så stille og rolige.